Velkommen tilbage endnu en gang på kanalen, hvor vi i dag skal fortsætte med noget mere Lukaku's Adventure. Og jeg kan lige så godt være ærlig at sige, at der er kun absolut et eneste mål for mig i dag. Og det er at komme af med ham her, vores fucking højrekant heroppe, Sami Ento. Altså Jesus Christ, jeg kunne lave en compilation med ham, der bare fucker det op for os konstant. Så ja, det kræver to mål. Det kræver to mål, og så er problemet jo så, fordi ja, vi skal have opgraderet både vores målmand og ham højrekanten der, men vi skal så faktisk bruge et enkelt mål til, fordi som sagt, jeg opgraderer ham direkte til en sølv, fordi der vildt ikke er en fucking bronze højrekant i rare bronze højrekant i Premier League, så ja, det er fantastisk, så virkelig, jeg håber bare, vi kan komme af med ham hurtigst muligt, fordi det går virkelig af helvede til med ham, men udover det, så holder faktisk ret decent, altså sådan, jeg er virkelig tilfreds med mange af de spillere, vi har fået ind, det går okay, igen sidste episode tabte vi to kampe, men vi spillede godt i begge kampe, ja, vi venter stadig på første sejr, så I forhåbentlig kommer den her, det kunne være virkelig nice, jeg kunne faktisk virkelig godt bruge en sejr, det kunne være virkelig fedt, men ja, Lukaku har været based indtil videre, så var det lidt sikkert en stats her engang, 4 kampe spillet, 7 mål og 1 enkelt assist, så jeg tror ikke, at han vidderligt spiller med, han spiller vidderligt med bronze spillere omkring sig, så altså, så er det faktisk rimelig godt klaret, så ja, lad os håbe, at den steam fortsætter, fordi vi skal nu i gang med den første kamp. Og det her hold, der står over for os i den allerførste kamp, et meget standard Premier League hold. My man, han bruger simpelthen Joe Gomez og Luke Shaw som centerbacks. Altså, kunne vi lade være? Kunne vi lade være? Nej, det kan vi ikke. Okay, det er fint nok. Come on, det skal være vores. CF var ikke vores. Okay. Kom så, Thompson. Ja, jeg har set ham. Jeg har set ham i løbet der, men min spiller er ikke rigtig. Hvad? Altså. Åh, please ikke score på det her. No way at bolden kommer i den, altså, hvad kan man sige, bane som min spiller løber i, og han ikke tager bolden med sig. Åh, jeg brækker mig. Godt spil. Og så får Lukaku den. Jeg ved ikke, hvorfor ligger den med så meget kraft i. Okay, den kommer her i stedet for. Og så skyder vi bare sådan 40 meter forbi mål. Åh, oj, jeg var ikke lige klar. Lukaku! Hvorfor sidder jeg? Det er lidt fordi, man regner med, at han bare trykker kryds instantly. Men hvis jeg ikke havde siddet og fucking facepalmet der, men rent faktisk bare var klar, så havde der været oplagt scoringsmulighed. God damn. Ja, yeah, hvorfor ikke? Oh, det var lige ved, den gik ind alligevel. Hold da kæft, mand. Okay. Jansbak. Ind til Lukaku. Vi har den endnu. Oh my god. Hvordan har vi ikke? Oj, nu er jeg klar. Ah, for fuck's sake. Ja, det går det ikke. Og der er simpelthen ikke. Hvordan har han to spillere, der kan stå og samle bolden op i feltet? Jeg har ingen. I mit felt? Ja, okay. Godt spil det her. Så er det White. Ind til Lukaku. Der skal der være. No way. No fucking way. At my man lige brændte på frit mål. Oh my god. Kommer her. Nej. Thank you. Thank you. Jeg var lige ved at gå ud med god skin. Altså, oh my days. Ud af ingenting. Lukaku. To basser af Lukaku. Let's fucking go, man. Kom nu. Oj, Lukaku. Åh, oh, han kommer igennem. Han sætter den ind. Han skulle have sat den ind. Jeg håbede, han ville rykke på keeperen. Det var derfor, jeg prøvede at sætte den i ind til højre. Åh, goddammit, så når han lige har fundet den igennem. Så skal vi satse. Åh, det er det hele rigtige tidspunkt, vi gør det på. Og så er vi kørt. Og det er fucking samme igen, to af alle spillere. Come on, please. Bare den her en gang. Ikke fuck det op. Hvem har vi bag os? Der har vi ham. Fucking tak, mand. Hvor er det vildt. Hvor er det der fucking vildt. Hvilken der scorede? Var det Campbell? Det var Campbell. Let's go. Holdets nye stjerne. 53 shooting. More like fucking 99 eller sådan noget. Det er samme igen, to af alle spillere, der afgør det.
Hvor er det vigtigt, mand? Og var han meget plan? Nej, den er endda, det er så irriterende. Det er tæt på hans bror igen, men jeg har jo læst afleveringen, altså. Det er lækkert. Kom nu lige. Ja, hvis jeg lige kunne have fået sat manden der, så havde der været helt frit, man. Oh god. Kan jeg få lov til at styre den spiller, jeg gerne vil? Jakubovic, what a save, my guy. Kom nu, mand. Igen sådan, jeg er lige... Okay, stærkt. Ja, det er det helt rigtige tidspunkt. Campbell, oh my god. Og det er Romelu. Lukaku, my fucking guy, man. Gør det til 4-2. Hattrick helten. Lukaku, selvfølgelig skulle jeg da sweat den der. Jeg ved godt, det er fucking klamt, men det er altså fordi, selvfølgelig skulle han da have sit hattrick. Det var... Oh my god, hvad laver jeg? Jeg sejler fuldstændig. Jeg trykker på det. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg kommer til at sidde og stresse lidt for meget der. Jeg bliver lidt i tvivl, hvor jeg skal spille den hen, og så ender det med, at jeg giver modstanderen bolden, for fuck's sake. Nej! Hvad var det for en... Nej. Hvis han går ned og scorer nu, så brækker jeg mig. På det der! Please no. Hvor er det sindssygt taklet! Og der bliver fløjtet af! Let's fucking go, boys! Vores første sejr! Og det er faktisk sjovt nok sådan... I sidste episode spillede vi to kampe, hvor jeg skulle have vundet dem begge to. I den her spiller vi så... Jeg var godt med, men min modstander havde klart flest chancer. Det er faktisk lidt vildt, han ikke vinder den her kamp her. Så vi kan åbenbart godt vinde kampen, når vi ikke burde vinde kampen. Det forstår jeg faktisk ikke rigtigt. Det er lidt vildt, men jeg kan ikke klage. Vi får også sejr. Legit vores første sejr i den her serie, boys. Lukaku med et hattrick, vel at mærke. Tre baser Lukaku, det vil sige tre opgraderinger. Og ikke mindst en sejr til os. Det vil sige fire opgraderinger i alt, skal vi altså ud. Og have fået styr på. Nå, jamen, det gik jo helt godt. lad os bare sige det sådan. Fire opgraderinger, som sagt, vi skal have lavet. Og for jer, der har set med i de her slags serier før, I ved, hvad det er, jeg skal til. I har allerede tænkt, I er 100% klar, hvad skal til at ske nu. Det er jo som sådan, at jeg har fire opgraderinger, og jeg har to spillere, der mangler at blive opgraderet til Rare Bronze. Så det jeg gør, i stedet for at jeg opgraderer de to til Rare Bronze, det kan jeg jo så heller ikke engang med samme Jento, men lad os nu bare sige, at kun i stedet for bare at tage de to ud og opgradere dem til Rare Bronze, og så opgradere to nye spillere til Non-Rare Sølv, så opgraderer jeg bare de to direkte til Non-Rare Sølv. Så vi bruger alle fire opgraderinger på de to spillere, fordi de bruger to hver, hvis det giver mening. Så ja, først og fremmest samme Jento. Altså, jeg sidder og svinede ham. Han fik så lige det sidst der i den sidste kamp, som faktisk var vildt godt, så... Ja, det er så typisk, at han skal til at spille godt, når vi skifter ham af holdet, men det er ærgerligt. Vi har altså hentet en ny en, og det er altså ingen ringer end Charlie Musonda, mine damer og herrer. Jeg havde en serie i FIFA 17, Ultimate Team-projektet, hvor jeg havde Charlie Musonda på holdet, og han var fucking crazy god. Så han er ikke lige sådan helt det samme længere, men stadig er decent kort. 5 stjerner svagfod, 4 stjerner skills. Pacen er sådan okay. Driblingen er virkelig, virkelig decent. Og spark, eller hvad hedder det, han skudder aflægger også en okay til betrækning. Han trods alt er et non-rare sølvkort, så ja, bliver spændende at bruge ham. Og selvfølgelig, jeg kunne publicere sidst, men ikke mindst skifter ved ham ud. Han har været en okay servant faktisk til klubben. Det vil jeg gerne rømme. Han har faktisk stået okay de fire første kampe. Det er specielt i sidste kamp, stod han vanvittigt. Men jeg tænker, at ham her, Aaron Ramsdale, som er ham, vi smider ind i stedet for, kommer til at stå en lille smule bedre. Kortet er faktisk, vi er faktisk virkelig decent stats, altså 70 plus i næsten alt, lige bortset fra spark og hurtighed, som også er de to mest ligegyldige stats for en keeper, i hvert fald efter min mening, i FIFA. Så ja, Aaron Ramsdale, velkommen til klubben. Vi har altså fået en Chelsea-spiller og en Arsenal-spiller ind på holdet. Og ja, det er sådan, det ser ud. Virkelig, virkelig tilfreds indtil videre. 3 episoder inden, allerede vores første servicespiller inde på holdet. Og vi har altså endnu en kamp, vi skal igennem. Og derfor tænker jeg bare, at vi hopper ud i den med det samme. Og det næste hold, vi skal møde, det... Puha, det ser rimelig decent ud. God spillere på forskellige pladser. Angel Correa bliver vanvittig at møde. Depay er et godt kort. Carrasco er et rigtig godt kort. Forsvaret er også virkelig, virkelig decent. Så ja, det... Jeg tror, det her bliver lidt en større udfordring, end det vi stod over for før. Han når lige at få den igennem. Please, Ramsdale. Pff,
det var ikke en redning, men vi siger bare det, fordi han kom ud og generede ham nok. Det, vi går med det. Godt været, Ramsdale. Godt spil. Hvorfor er han 100 om det, Lukaku? Musonda, 1-1 mod keeperen. Og altså, well, først og fremmest, det er en dårlig afslutning af mig faktisk. Godt taget hans målmand. Oj, vi har det nu. Lukaku, hvorfor løber Lukaku væk? Lukaku er der i stedet for. Oh my god. Nå, det jeg skulle til at sige før, det var, hvorfor var der ikke straffe? Er vi ikke en af Musonda blevet nedlagt bagefter? Det var derfor, han ikke kunne få reposten. Ah, så får han lige hjemme. Det er da også lidt træls, han lige skulle det. God aflevering. Pis. Ramsdale! Oh my god, Ramsdale! What a fucking save. What a save, Ramsdale. My fucking G. Godt spil. Og Lukaku får den lige ikke med. Oh, han har den her til gengæld, Lukaku. Lægger den her til Campbell. Der finder Lukaku igen. Finder Campbell igen. Lukaku får den igen. Han skulle have fået den igen, men okay. Det er Campbell i stedet for. Det er Campbell. Det er ikke længere Campbell. Han har mistet bolden. Og min modstander kører kontra. Og han er 1-1 med Ramsdale. Men Ramsdale tager den, fordi han er... Fucking... Han lavede strafback. Ramsdale lavede strafback. Okay. Er det bare fordi jeg er Chelsea-fan, Ramsdale? Altså, er det bare derfor? Er det bare derfor, du fucker mig op? Altså, hvad laver du? Hvad laver manden? Han tænker, jeg nødlægger ham bare i stedet for. Ja. Altså, for fuck's sake. Okay, dammit. David Alaba. Lås til bolden, kommer Ramsdale. Du kan gøre det godt igen. Det vil sige, det er faktisk mig, fordi det er ligesom mig, der styrer ham. Så ja, fuck dig, Ramsdale. Faktisk ligegyldigt, hvad der sker her. Men i hvert fald, tag nu dit straffespark. Hvor lang tid skal han lige bruge? Okay, der kommer han. What the fuck just happened? Oh. Er det fordi, han ikke bruger? Oh. Jeg tror, den automatisk skød over for ham, fordi han er for langsom. Let's fucking go! Okay. Oh my god, Ramsdale. Hvordan er han så vanvittig? Oj, hvor er det godt! Åh, nej, mand. Kom nu lige lidt. Det går så lidt for stærkt til min smag, det her. Ja, fuck. Goddammit. Jeg kan ikke følge med. Eller det vil sige, mine spillere kan ikke følge med. Der er ikke så meget at gøre der. Sådan der. Hvorfor kan du ikke finde ud af at lægge en aflevering over 5 meter mod Sander? Altså, Jesus Christ. Ja, så kører min modstander selvfølgelig. Åh, hvor er det frustrerende. Jeg hader de der mål, man lukker ind, hvor du giver bolden væk. Hvor du egentlig ikke giver bolden væk, men EA har besluttet, at du skal give bolden væk. For helvede altså. Gik den lige ind? Den gik lige ind. Okay. Fair nok. Ja, det godt spillet. Please. Piss. Det går noget. Fair play. Jeg er nødt til at satse der for at få fat på bolden, men det lykkedes ikke rigtigt. Godt lavet, Campbell. Hvem har vi indover? Vi har Bistrup. Som brænder. Eller, det vil sige, at han skød den lige på keeperen fra 5 meters afstand, men... Ja. Goddammit. Oj, lol. Okay. Ved du hvad? We take those. Ja tak. Lukaku. Oj, det er det rigtige træk. Kom nu. Du fucking brænder bare ikke derfra. Du brænder bare ikke lige derfra, Lukaku. Altså, are you crazy? Oj, kom nu. Det er sidste mulighed. Han fører dig selvfølgelig af. Selvom jeg ved, at det giver mening, der spillede 2 minutter, så han burde føre det af, men han kunne det godt lide. Nej, okay. Jeg tager 4. To be fair, det her det var en af de her kampe her, hvor jeg var sådan lidt, jeg vil helst ikke have, at der kommer for mange af de her kampe i løbet af serien, fordi det her det var bare en kamp om min modstander. Både var, det var ikke fordi han var specielt god, men han var en fornuftig spiller, og hans hold var bare for godt.
Så det var lidt svært at spille op imod, desværre. Som sagt, det må det helst ikke være for mange af. Ikke fordi de skal vinde alle kampene, det er heller ikke sjovt. Men det skal bare ikke være alt for mange kampe, hvor jeg vitterligt ikke får et ben til jorden. Altså det skal gerne være sådan, der er lidt udfordring i det. Men heller ikke så meget som det her, fordi ja, jeg blev kørt over. Let's be honest. Så ja, desværre ikke en sejr her. Vi får et enkelt mål, vi får det foræret af ham, så det synes jeg var god stil. Fair play til modstander for det. Giver os et gratis mål, det tager vi med. Det vil sige, en enkelt opgradering, det er bedre end ingenting. Som jeg sagde, we take those. Så lad os lade mig spille mere tid, og lad os få lavet den udskiftning på holdet. Som I kan se her, så står jeg oppe på bar, og det er ikke tilfældigt. Det er ham, jeg vælger at skifte ud. Grunden til, at jeg gør det, er egentlig fordi, jeg føler bare, det er vigtigst for mig hurtigst muligt at komme af med, altså, eller hvad kan man sige, opgradere alle vores offensive spillere, fordi om jeg smider en non-rare sølv centerback i stedet for Mosquera eller Mengi, det gør ikke en stor forskel, fordi der er ikke nogen af dem, der er gode nok til at håndtere spillere som Lukaku, Ronaldo eller whatever anyways, hvem end fanden man end møder i her kampe her. Men lige så godt prøve at opgradere dem her, nogen der kan lidt mere, fordi han er bare her, han har pace, og det er pretty much det, han er faktisk virkelig, virkelig dårlig over det. Så ja, derfor siger jeg selvfølgelig tak til ham, han har været en fin servant, så fair play, respect til ham. Nej, jeg skal faktisk ikke have for meget af det der. Men vi skal altså have vores nye venstre kant ind, som I kan se her, mine damer og herrer. Hvis vi lige går ned og vælger Premier League, så har vi altså fået købt ham her, Fosu. Endnu en spiller fra Brentford. Og jeg ved godt i sidste episode, da jeg snakker om ham med Thompson, der sagde Watford, selvom jeg mente Brentford. Ja, det er godt i vågen derude. Det er selvfølgelig Brentford, og det er ham her også fra. Så hvad, er det enige om, det er tre spillere nu fra Brentford? Tre spillere? That's crazy. Det er rated det fuldt ud. Altså, det korte ser decent ud. Okay stats all around, god pace, 80 jander skills, what's not to like, så ja, glæder mig faktisk utrolig meget til at få dem brugt, og dermed ser holdet således ud her efter episode 3 er overstået, så ja, faktisk, rigtig, rigtig lækker symmetri i den, vi har de non-rare sølv på de to kanter, vi har, og så har vi den i midten også, og så har vi den ene rare guldspiller i midten, og resten af bronze, det ser meget, lækkert, smukt, symmetrisk ud, men ja, forhåbentlig kommer det ikke til at fungere sådan længe, forhåbentlig så går det ikke så længe, inden vi allerede skal til at skifte nogle nye spillere ud, så ja, det er det holdet, som sagt, ser rigtig, rigtig fint ud, allerede fået tre non-rare sølvspillere på holdet, det kan også et eller andet. Og ja, med det, så var det så det for den her episode her, så er faktisk ikke andet at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den, subscribe til at se mere. Og vi ses!